Sådan er vi mennesker. Vi kan godt lide de her ritualer, traditioner, rutiner. Så kan vi bilde os selv ind, at tingene er, som de altid har været. Nytårsfesten, synes jeg jo, er rigtig skæg, fordi vi et eller andet sted fejrer, at vi tager hul på et nyt år, vi lægger det gamle bag os. Friske idéer, ny side i kalenderen. Hvad skal der foregå? Og det fejrer vi på nøjagtig samme måde hver eneste gang. For ikke at få angst. Selvom vi efterhånden burde have indset, at det bliver aldrig lige så sjovt, som man troede, det ville blive. Man sætter forventningerne for højt op, og den aften, der kan jeg ikke følge med. Jeg går en uge for inden, går jeg sådan her, prøver, man, det bliver den sygeste nytårsaften, man. Og det bliver den sygeste nytårsaften. Der sker aldrig det, jeg havde håbet på. Jeg ender altid med at stå et eller andet sted på Vibenhus runddel kl. 4 om morgenen og prøve at få fat i en pirattaxa, ikke? Med frosne tæer, en stor pose bajer, store grimme dykkerbriller på, midt i en krigszone og tænkte, der var kransekage derhjemme. Hvad fanden skulle jeg ud for i første omgang? Vi ved jo godt, at de sjove fester, de opstår, når man mindst venter det. Sådan er det jo altid. Så hvis man virkelig vil have en fest op at stå, så skal man ikke forberede noget. Man skal ikke sætte forventningerne op. Man skal give sig selv dårlige odds. Nu skal vi tage en eller anden stodder, man ikke kan lide, hjem i haven til ostefondyr og kaldeha og aftale, og så går vi tidligt i seng. Så tager det fart lige pludselig, ikke? Det var sådan Roskilde Festivalen opstod i sin tid, ikke? Og 2 nørder, der sad og spillede skak, så løb de tør for gløk, og tænkte så, ringer vi sgu da bare efter noget mudder og nogle telte. Hey, Kim Larsen, hvad laver du her? Nej, armbånd var sjovt. Bum, så var det i gang. Men vi forbereder os til nytårsaften, for der er en eller anden uskreven regel, men det skal være årets fest. Og et eller andet sted er det mærkeligt, fordi der er jo ikke sket noget mirakel. Det eneste, der er sket, er, at året er gået. Det er det, vi fejrer. Og det gør det altså ret automatisk. Jeg mener, en uge forinden, der er jo sket et regulært mirakel. Der er Kristus for frelser født. Og det fejrer vi så stille og roligt en sovseplettet sweater foran pejsen med skumslik i hele kraniet. Ugen efter, der har jorden så været en tur rundt om solen, skal der kraftedeme med galla på, for det er der ren magi. Nej, tænk, at det kan finde sted. Og vi snakker laksko og mavebælte og manchetknapper og en lille papirhat, der passer pis godt til en Hugo Boss-habit. Og det selvfølgelig det obligatoriske Kina-folk ud øvpaporen.